Hej og velkommen i studiet. Fra den 30. november til den 29. december kan du se juleballetforestillingen Nøddeknækkeren i Tivolis Koncertsal. Og i den forbindelse er jeg så heldig at sidde her med en af de medvirkende, nemlig 8-årige Viola Andersen fra Frederiksberg. Velkommen til dig, Viola. Dejligt, du vil komme. Til daglig går du på skolen på Bylovsvej, og så går du også på Tivolis Balletskole. Og så, så skal du danse ballet i Nøddeknækkeren? Ja. Og hvor gammel var du, da du begyndte at danse ballet? 3. Var du 3 år? Hvordan fandt du ud af, at du gerne ville danse ballet? Fordi jeg synes, det så sjovt ud. Det så sjovt ud? Var det også fordi, de havde flotte kjoler på? Mhm. Ja. Ej. Og hvad synes du så er det sjoveste ved at danse ballet? Det er, når man skal stå på nogle scener og danse foran folk. Ja, det kan du godt lide. Mhm. Ej, det er da også. Men er det ikke sådan også? Kan man blive lidt nervøs nogle gange også? Ja. Kan man godt det? Hvad gør du så? Så prøver jeg bare at danse så godt jeg kan. Ja, det er da også det bedste, man kan gøre. Og så går du på Tivolis Balletskole? Ja. Ja, og hvorfor var det, du valgte at begynde på den? Fordi jeg rigtig godt kunne lide ballet, ja. Og så vil jeg gerne danse på pantomime. Ja, det kan jeg da godt forstå. Har du prøvet at danse på pantomime? Ja. Nej, hvad var det for en forestilling? En, der hedder Cassandras Ægteskabskontor. Ja. Okay, ej, hvor sejt. Okay, og nu skal du også i Tivolis Koncertsal også? Mm. Ej, du er altså super dygtig jo. Ja. Ja. Men hvad laver man så, når man går på balletskole? Så danser man meget. Man danser meget. Og hvor tit træner man? Jeg træner 2 steder. Du træner 2 steder? Ja. Jeg træner inde i Tivoli og ude i Vanløs. Ja. Og er det så nogle forskellige hold, du går på? Ja, og når man så er på balletskolen og skal træne, hvad laver I så? Altså, øver I trin? Ja. Ja, hvad for nogle trin øver I? Vi øver 1. og 6. og vi øver også, hvad trin hedder. Ja, jeg synes jo, det er nogle lidt svære navne, de trin har. Mm. Synes du også det? Ja. Ja, man skal lige øve sig lidt på, hvad de også hedder. Mm. Men kan du, jeg ved, der er denne her, hvis man nu står med fødderne. Mm. Det er 1. position. Ja. Og så noget, man kan arbejde sig ud derfra. Er det ikke noget med det? Jo, hvis man tager begge fødderne ud, og det stadigvæk, så hedder det anden. Anden position? Okay. Men hvor mange positioner er det, der er? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke. Er der mange? Mm. Der må være mange. Okay. Super. Og hvad så? Hvad hedder det? Hvad hedder det? Når du så er til ballettræning, hvad så din yndlingsdel? Det er, når vi skal springe. Når I skal springe? Springer I så over gulv? Mm. Okay, det lyder altså sejt. Er det sjovt? Mm. Hvor mange er I på sådan et hold? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Er det lidt forskelligt? Mm. Okay, men nu her, hvor du har, skal optræde i Nøddeknækkeren, hvor mange børn er I så, der skal danse? 10 på hver hold. 10 på hver hold? Okay, det er jo mange. Mm. Ej, det er spændende. Og hvordan fik du den rolle i Nøddeknækkeren? Ved at komme til audition. Du var til audition? Okay, hvor mange var der til audition? Mange. Der var mange. Og så blev du valgt? Mm. Ej, det er da spændende. Hvad vil du fortælle lidt om den rolle, du har i Nøddeknækkeren? Mm. Ja, hvad spiller du? Jeg er en lygte. En lygte, ja. Og så er jeg også en, der hedder Gerda. Ja. Og så er jeg også mus. Og du er også mus, og du har 3 roller? Mhm. Øj, er det ikke mange trin, man skal lære sig? Jo. Er det svært? Ikke særlig svært. Ikke særlig svært, det lyder da rigtig godt. Er det bare sjovt? Mhm. Dejligt. Men når du så for eksempel skal være Gerda, hvad har du så på? Har du så sådan en flot kjole på, eller? Ja, jeg har sådan en flot kjole på. Ja. I starten, når jeg er Gerda, så har jeg sådan et bagerkostyme på. Et bagerkostyme? Okay, er Gerda en bager? Det er hun i starten. Ja. Og så lidt senere i forestillingen, så er det hun bare en helt almindelig pige. Okay, og hvad er det? Det er noget med, at det starter med en juleaften. Mm. Er hun med til juleaften så? Ja. Danser I så om juletræet? Vi løber bare rundt om det. I løber rundt om det? Okay, hvor spændende. Og så er du også en mus? Mm. Okay, og hvordan er forskellen så fra man er Gerda til man er mus? Er der noget forskel i det? Ja, man har forskellige kostymer på. Ja. Og så skal man også lave forskellige ting. Ja. Hvad kunne det være? At man sådan skal ligne lidt en mus, når man
skal være en mus. Ja. Og når man ikke er der, skal man ligne lidt et almindeligt barn. Ja, det kan jeg godt se. Der er jo lidt forskel der. Mm. Er det, hvad synes du er det sjoveste? Det er, når man skal være mus. Når man skal være mus? Er det ikke også noget med, de driller Clara, hende der er hovedpersonen? Jo. Så de er lidt frække, de der mus? Mm. Det kan jeg godt forstå, du synes er lidt sjovt. Men hvad hedder det? Hvad er din yndlingsscene for forestillingen? Det er, når jeg er Gerte. Det er, når du er Gerte. Det kan du bedst lide. Mm. Ej, hvor hyggeligt. Hvad hedder det? Har du en yndlingskarakter for Nøddeknækkeren? Det er også Gerte. Er det også Gerte? Jamen, Gerte, hun lyder også mega sød. Så det kan jeg da godt forstå. Og hvad hedder det så, når du skal gøre dig klar til forestillingen? Når inden du skal på scenen, gør du så noget særligt? Så skal jeg i hvert fald have mit kostume på. Ja. Og så skal jeg stille mig klar ude i kulissen. Ja. Og så er der bare tæppe fra, og så er der lys og musik og det hele, og så går man i gang. Ej, er det sjovt? Ja. Ja. Hvor mange er I egentlig med i sådan en forestilling? Ved du det? Der er rigtig mange. Rigtig mange. Ja, der er jo også et orkester jo, med der spiller live musik, og der er lys og scenografi. Ej, og nu har vi jo talt lidt om de her kostymer. Mm. Og der er jo noget lidt særligt over både kostymerne og scenografien. Mm. Det er dronning Margrethe, der har været med til at lave dem jo. Mm. Hvordan er det at danse i sådan en kostyme, dronning Margrethe har været med til at lave? Det er meget spændende. Ja. For jeg har ikke prøvet det før. Nej, det kan jeg da godt forstå. Og hvordan er det med de her kostymer? Altså, kan man danse i dem? Er de til at bevæge sig i? Det kan man godt. Okay, så der er ikke noget, der sådan gør det lidt svært at bevæge sig rundt i eller noget? Det er... Nej. Nå, så det har hun sørget for. Mm. Åh, det var pænt af hende, synes jeg. Har du et yndlingskostyme for forestillingen? Ja. Ja, hvad er det for noget? Det er lygtekostymet. Er det lygtekostymet? Hvorfor kan du godt lide det? Fordi jeg synes, det er sjovt, at man skal have sådan en lygte på hovedet. En lygte på hovedet. Og man ligner en tivoli-lamp. Ej, hvor fint. Det kan jeg godt forstå, du godt kan lide. Ej. Og så når du så, når I så er helt klar, og det hele går i gang, hvordan føles det så at stå på den scene? Det føles meget spændende. Ja. Det føles spændende. Ej, det kan jeg godt forstå. Jeg tænker, det må da være lidt, som at være et eventyr. Mm. Er det ikke det? Jo. Ej, det kunne jeg godt forestille mig. Synes du, det er sjovt? Ja. Ej, det er godt. Og hvis der nu er nogle andre børn derude, der sidder og også gerne vil begynde til ballet, har du så et godt råd til dem? Ja, det er meget sjovt. Det er sjovt? Ja. Hvad skal man øve så meget, eller? Ja. Ja, det er godt at øve sig. Mm. Okay. Og så skal man begynde på en skole måske? Mm. Eller kan man bare øve sig derhjemme? Man kan godt begynde på sådan, efter man har gået i almindelig skole. Ja. Så bagefter det, så kan man gå til ballet. Så kan man gå til ballet. Ja. Og er det noget, du vil anbefale andre? Nej. Nej? Eller jo, det er det. Okay. Man skal måske synes, det er sjovt. Ja. Ja, det er rigtigt, inden man begynder. Mm. Og det synes du jo. Ej, det er godt at høre. Og så handler den her forestilling jo, den handler jo om Clara og hendes juleaften. Mm. Og så vil jeg bare spørge dig, glæder du dig til jul? Ja. Yeah. Ja, hvad glæder du dig mest til? At få gaverne. At få gaverne. Og være sammen med alle fra ens familie. Ja, det er da også hyggeligt. Hvad hedder, tror du, der kommer små mus til jeres juleaften også? Nej. Nej, det er godt. Hvad hedder det? Skal vi få se her? Jeg tror, vi kommer meget godt igennem. Har du noget, du gerne vil sige her til sidst? Nej. Nej. Men jeg synes, du er super sej og modig, at du tør stille dig op på sådan en scene. Mm. Det må jeg altså sige. Og så håber jeg, at du også får en lige så fortryllende jul som Clara til jul. Tusind tak, fordi du ville komme og fortælle mig om at balletdanser, og du er med i Nøddeknækkeren. Og rigtig meget pøj. Mm.